Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg sliber mine siklinger. Først vil jeg undersøge, hvis siklingen eventuelt har hakker og skår, så skal den lige files med en fladfil. Så er der styr på det. Okay. Det næste, der skal ske, det er, at den skal slibes med en grov karborundumsten. Og det skal slibes lidt på skrå, ca. 45 grader på skrå. Men vi skal lige have isten i højden. Den skal være nøjagtig i samme højde som din hjælpepind. Så tager man den grove og sliber cirka på 45 graders vinkel. Så plejer jeg at kontrollere, om nu at jeg har fjernet alle ridser fra, og det er en gang, da jeg rettede siklingen af i første omgang. Alle disse langsgående ridser, de skal fjernes, således der kun er ridser, der går på den måde. Og alle de langsgående ridser er væk nu, så fortsætter jeg med den fine side. Men nu skal jeg slibe på tværs af de grove riller, det vil sige, at jeg sliber på den måde. Kontrollere igen. Samtlige ridser på denne facon, de skal være væk, og det er det ikke helt endnu. Okay, det er i orden. Nu skal kanterne poleres, det vil sige, de skal poleres en anelse på skrå. Og derfor har jeg en pind, som er 14 mm og 15 mm. Jeg lægger den 14 mm side opad og fortsætter med en arkanselsten. Og i kraft af, at pinden er 1 mm længere nede end siklingen, så vil siklingen blive poleret på nu her højre kant. Den kant skal også poleres.
fladerne. Skift mellem kanterne og fladerne. Bliv ved indtil at kanten er poleret cirka en kvart til en halv millimeter ind på begge sider, og der må ikke være antydninger af ridser fra karbolstenen. Nu er den fin, og den er rigtig skarp at føle på. Så skal den sættes op, og der bruger vi et sikringsstål. Først skal den lige have en anelse olie på hver side. Først skal den skarpe kant bøjes en anelse ned. Sikringsstålet skal være næsten parallelt til sikringens overflade, men alligevel bøjes, så de lige kører på kanten. Når det er sket, skal æggen bøjes tilbage, og det sker også med sikringsstål. Nu er det skarpt. Lad os se, om det kan bruges. Dejlige huller. Sådan. Så er den klar til brug.